hører sammen. Ikke kun i forhold til kalenderen, men også i forhold til hinanden. Efter en lang vinter længes vi jo altid efter et forår med sol, lys og varme. Et forår, hvor vi oplever, at træer, buske og blomster viser en fantastisk livskraft. En livskraft, som er med til at give en optimisme og give et håb. Og netop håbet har vi jo også i vores påskebudskab. Og netop i år tror jeg, vi har ekstra brug for denne optimisme. Det er nu cirka et år siden, at coronaen startede med alle de restriktioner, den gav. Men med de udsigter, der er i øjeblikket til, at vi i løbet af få måneder, så en stor del af befolkningen gennemvaccineret, så giver det anledning til en stor optimisme. En optimisme, som også gerne skulle medføre, at vi får lukket vores kirke noget mere op. Det er jo netop således, at det er i det fysiske samvær, at vi nyder hinanden i kirken. Det er netop der, vi får det store fællesskab. Og jeg ser også frem til, at vi begynder at få vores salmesang igen i vores kirke, for på den måde også at opleve fællesskabet. Glædelig påske. Hej. Alle os fra kirkegården her vil gerne sige rigtig glædelig påske. Hej hej. Hej hej. Kære alle. Der er jo ingen tvivl om, at vi alle er trætte af, at vores samfund er sat på vågeblus. Men vi må holde ud. Vi skal ikke smittes, og de sidste vaccinationer skal gives. Og med den langsomme genåbning, så tror jeg, det går. Kirken, den er stadig åben. Og efter påske skal der ikke bestilles billet til gudstjenesterne mere. Så endnu en gang, grib fat i tålmodigheden og tænk på alle de smukke påskesalmer, vi må lytte til. Og så håber vi, at vi snart får lov at synge dem igen. For eksempel som forårssolen morgenrød. Som blomster alle står i flor, som skoven grønnes korne gror. Ved vårens kræfter milde, så blomster alt i Jesu navn og bærer frugt til folkegavn, som åle, så og sille. Rigtig glædelig påske til jer alle sammen. Vi ses snart rigtig meget i og omkring kirken igen. Så blev det påske, og vi lider stadigvæk under coronaens begrænsninger. Smittetallet det går op, og det går ned, men heldigvis er mange vaccineret, så der er der lys forude. Julegudstjenesten blev aflyst, men påskens gudstjenester kan jo gennemføres, dog med visse restriktioner. Og må det ikke være, det ser hen til, at vi snart på et tidspunkt kan mødes igen uden begrænsninger. Og med det vil jeg ønske jer alle en rigtig god påske. Mens vi venter på, at naturen springer ud, og vi håber på, at på et eller andet tidspunkt får vi vores normale, almindelige liv tilbage. Det er godt at tænke på påskefortælling, hvor vi hører om død, opstandelse og livet. Det giver os håb for fremtiden. God påske til jer alle. Hej. Min glæde ved din og min tro er energigivende for mig, og forhåbentlig også for dig. Og nu hvor foråret sender sine bebudere med lærkesang og påskeliljer og gæstebreve, så må jeg smile og se op mod den klare blå himmel og føle taknemmelighed. Det gør du forhåbentlig også. Guds fred og glædelig påske til dig og dine. Hej alle sammen, og rigtig glædelig påske. Jeg tror ikke, at der var ret mange af os, der havde regnet med, at vi skulle stå her igen efter et helt år. Men jeg synes, det fungerer rigtig godt, når vi er her alle sammen. Det er rart at komme ind i rummet og se jeres kendte ansigter. Nu håber jeg, at vi kan få en rigtig dejlig påske sammen, og så måske næste år en rigtig påske. Glædelig påske alle sammen. Kære alle sammen, jeg vil gerne ønske jer en rigtig god påske. Det er stadigvæk en hård tid, som jeg også sagde sidste år. Jeg prøver stadig at fokusere på det positive, hvor privilegerede vi er at bo i Danmark, hvor sundhedsvæsenet fungerer så godt, og hvor vi har mulighed for gratis test og vaccination. Der er håb og lys forude. Jeg vælger også, smil til verden, lille ven, så smiler den til dig igen. Jeg synes, det er vigtigt,
at vi, når vi møder hinanden, også i denne tid, på afstand og ofte med mundbind, at vi kan smile til hinanden og stadig vise, at vi står sammen og må klare dette her, vise sammenhold og fællesskab. Vi har lidt afsavn. Vi har savnet vores familie og venner, ja, vores sociale liv og fællesskab. Blandt andet vores fællesskab i kirken. Tak til Anders for gudstjenesterne, både online og med begrænsninger i kirken. Og for god trøst og støtte til alle. Tak for alle de nye initiativer, som for eksempel gåture og telefonkæder. Alting spirer frem. Fuglene synger. Og jeg håber, I får, alle sammen får en rigtig god påske. Også jeg vil gerne ønske alle en rigtig glædelig påske. Jeg håber, den må blive rigtig god og fredfyldt. Og så håber jeg også, at alle, der har lyst til at komme i kirken til gudstjenesterne her i påskedagene, må få lejlighed til det. Og ikke mindst også få lejlighed til at få en plads i kirken, som jo desværre fortsat er underlagt de her kraftige coronarestriktioner med hensyn til pladsforholdene. Jeg ønsker alle en rigtig glædelig påske. For et år siden sendte vi en hilsen til alle i Lægerløs Sogn. Dengang var situationen helt anden. Kirken var lukket, nøglen var drejet i kirkedøren, så vi kunne ikke komme ind. I dag er det da heldigvis lidt bedre. Nu kan vi komme i kirke, godt nok ikke så mange gange. Vi kan ikke være der så længe ad gangen, og vi må heller ikke synge. Og så få andre restriktioner. Men vi kan dog trods alt komme ind og nyde en gudstjeneste. Vi kunne sikkert alle sammen ønske os, at det var meget friere. Men nu er det så heldigvis påske igen. Og så kan vi glæde os over fortællingen om den tomme grav og Jesus opstandelse, og dermed hele grundlaget for vores kristne tro. Og hermed vil jeg gerne ønske jer alle sammen en rigtig glædelig påske. Skyder op af jorden, og det lysegrønne er fuldstændig klar til at springe ud, er der bare sådan en helt særlig stemning. Det føles godt. Foråret. Nu bliver dagene længere og længere, nætterne lysere og lysere, og nu kommer fuglene igen. I præstegårdshaven, der skyder påskeliljerne frem fra den kolde jord, og det gør de trofast og hvert år, uden at man skal gøre noget for det. Og denne gule påskeblomst vidner vitterligt om, at nu går vi mod lysere tider. En af mine yndlingssalmer på denne tid af året er der også salmen Påskeblomst, hvad ved du her? Salmen, som Grundtvig digtede i 1800-tallet, som handler om påsken, påskeliljen og påskemorgen. Det er en utrolig smuk salme, der netop beskriver påskemorgen ud fra denne simple blomst. Og påskeliljen ser vi alle vegne i øjeblikket. Og den er jo virkelig smuk, det synes vi alle. Men den er jo også blot en simpel blomst. Og så alligevel, så simpel er den nu ikke. For som Grundtvig skriver, så er det jo den blomst, der under vinterstorm og regn springer frem fra den kolde og golde jord. Og det gør den år efter år. Når løgene er lagt i jorden,
så skal de faktisk slet ikke passes. De blomstrer år efter år. Ligesom påsken. Den blomstrer også hvert år. Hvert år kommer en ny påske, hvor vi mindes om den morgen, hvor graven var tom. Påsken er fortællingen om, at Jesus opstod fra de døde. For mange der er julen nok kirkens største højtid, men påsken den er mindst lige så vigtig, hvis ikke mere. For selvfølgelig så er Jesu fødsel essentiel i vores kristne kirke, men i påsken der får vi alle besked på, at Jesus går i forvejen for os til Guds rige. Vi skal også opstå fra de døde. For gennem Jesu opstandelse har også vi fået det evige liv. Og som et smukt billede herpå, ser vi også påskeblomsten, den gule påskelilje, opstå fra de døde hvert år. Hen over sommeren så visner den, men når vi kommer til foråret, så opstår den igen med forårssolen morgenrød. Det er det, påsken handler om. Guds søn blev menneske som vi for at gå i døden for os. Han bragte sit vigtigste og mest dyrebareste til vores ofring, for at vi kan blive frelst ved ham, Jesus Kristus. Man kan sige, at påsken handler om alle dage, de første dage dengang, men også vores dag. Påsken handler om den første dag i ugen, hvor der var nogle kvinder, tynget af sorg, der kom ud til en tom grav. Den første dag i ugen er påskedag, som er vores første dag i det evige liv. Og med det vil jeg gerne ønske jer alle sammen en glædelig påske.